Hallo! Ho! Ah! Hør, Red! Jeg ved, vi har haft vores stridigheder. Jeg kommer med fred! Au. Hey, du gider ikke se på mit fjæs, og jeg gider ikke se på dit. Men vi er alle truet! Ja, af dig! Nej, vi har våbenhvile! Kalder du det her for våbenhvile? Se nu bare det, du kom for at se, og så skrub af! Red, vi har opdaget, at der findes en tredje ø! Og de pynser på at udradere os alle! En tredje ø? Giv mig en god grund til, at jeg skulle tro på dig. Jeg kan bevise det! Svineteam! Hvad i? Hey! Ro på! Nu stopper I! Helt ærligt,